altid har været dum. Jeg er om penge. Jeg ved efterhånden ikke, hvad jeg skal tro. Om nogen af jer. Du kender hende ikke! Formentlig om kun holdt fast ved dig for at spionere på os. Det var i går aftes, hun spurgte dig, ikke? Jeg skylder ikke dem noget. Jamen gør du? Jeg har taget lidt. Har de ikke også trådt på mig? Jeg straffes på den her måde. Har jeg ikke altid?